skal vi møde en mand. Og høre noget musik. Og høre noget musik. En mand, der har fået os til at synge med rigtig mange gange på den her. I 40 år har Pretty Maids-sanger Ronnie Atkins levet det vilde rock'n'roll-liv. Ja, men for halvandet år siden, ja, der fik han altså konstateret uhelbredelig kræft. Alligevel, ja, så sender han sit første soloalbum på gaden, og det gør han i dag. Det skal vi høre meget mere om nu, fordi at Ronnie Atkins sidder nemlig lige herovre. Eller Paul, ja. Kan jeg måske også sige. Synes jeg, du skal have nogen i Danmark, ikke? Jo, hvad foretrækker du egentlig? Jamen altså, de kalder mig bare pøllebassen herhjemme, ikke? Du ved. Jamen, Paul, det er fint. Fordi Paul, det er jo det, du er født med. Det er... Ronnie Atkins er kommet sidenhen. Det var nogle navn, vi skulle tage tilbage, da jeg var 17 år. Der sagde det engelske pladeselskab, at vi skulle finde nogle engelske navne, og så det er sådan helt random. Ikke? Altså det, vi kunne ikke give Hansen og Christensen og Nielsen og alt det der. Så det gjorde vi jo, for at få en pladekontrakt. Ikke? Så det blev Ronnie Atkins? Det blev Ronnie Atkins, ja. Ja. Vi siger Paul herhjemme. Vi er herhjemme. Det, vi skal tale om i dag, det er selvfølgelig det her nye album, du sender på gaden i dag. Dit allerførste soloalbum, det hedder One Shot. Og det leder mig måske også hen på det her med one shot. Vi har et skud, en chance. Du blev nemlig, inden du begyndte at skrive på det her, eller udgive det album, du havde lavet nogle af sangene, fik du konstateret uhelbredelig kræft. Hvordan har dit forløb været i det her? Altså først fik jeg egentlig bare konstateret lungekræft, ikke? Og blev så opereret i efter 2019 og fik 33 gange stråleterapi og 3 måneders kemo, ikke? Og så var jeg sådan set, det var sådan set kurativ behandling af UI, ikke? Og jeg blev sådan lidt klæret i februar 2020. Og så, men så går der kun 6 uger efter, så begyndte jeg at have nogle onde smerter ind i siden, og sådan noget, der tror jeg, sprang en fiber eller et eller andet, eller det var noget, der relaterer til operationen, ikke? Men det viste sig så med en CT-scanning, at det spredte sig til knoglerne, ikke? Og så var det jo så lige pludselig stadie 4, ikke? Og så kom jeg sådan set på, ja, så var det uhelbredelig kraft, stadie 4, ikke? Og så jeg sådan på i en livsforlængende behandling, kan man sige. Ikke? Mm. Du var jo fuld vigør, da det begyndte. Ja. Hvordan fandt du ud af, at der var noget galt til at starte? Jamen, jeg havde ondt i ryggen. Altså, jeg troede egentlig bare, det var en nerve, der sagde i klemme eller sådan noget andet. Ikke? Og jeg har døjet med min ryg i 15-20 år. Ikke? Så... Og jeg kunne så godt mærke, at jeg synes, det blev væk, og det blev sådan lidt sådan murende smerte der. Så jeg kunne ikke rigtig... Jeg tænkte, det er sgu ikke rigtigt, det her. Så gik jeg til læge, og så... Han troede også bare, det var en nerve, så jeg glemte til at starte med, men jeg var ikke sådan helt tryg ved det. Min mor døde nemlig også af lungekræft. Nu er jeg jo ikke død endnu, men i samme alder faktisk, ikke? Og fik så hun havde sådan lidt de samme symptomer, og det strålede ud i armen og sådan noget. Så skal vi lige, var det ikke lige det, jeg lige har røget mange år, jeg har også stoppet med at ryge der, men får mig ned og får mig scannet, og så, eller får mig ryggen fotograferet. Det gjorde han så. Og så 4 timer efter, så ringte de så, de har fundet noget, ikke? Mm. Og så kom jeg igennem hele lungepakken, altså hele den der udredning på. Ja, hvad tog det? 3 uger eller sådan noget, før jeg fik afgørende svar, ikke? Det var så lungekræft, ikke? Mm. Du var, som jeg sagde lige før, i fuld vigør, da alt det her, det begynder. Du var på festivalturné med de tyske metalprojekt Avantasia. Hvad var det her for en øjenåbner for dig? Jamen, det var jo ikke en øjenåbner, det vidste jeg ikke. Det var totalt chok, ikke? Altså, det rev jo fuldstændig guldtæppet væk under... Altså ved anden gang, vi fik besked der var det jo et kæmpe chok. Første gang var det selvfølgelig også et chok, men jeg vidste sådan inde i mig selv, jeg havde sådan en mavefornemmelse af, jeg vidste et eller andet sted, der var kræft, ikke? Jeg ved ikke hvorfor. Jeg vidste det selvfølgelig ikke, men jeg havde sådan en fornemmelse for det. Jeg har selv inviteret til det, ikke? Jeg har røget i 35 år. Så jeg tror, min kone fik et større chok. Hun var sådan en jubeloptimist, som var meget positiv, ikke? Så det kom ikke helt bag på mig. Altså, jeg vidste, at jeg røget, og jeg turnerede i mange år, i 40 år, ikke? Og jamen, jeg har levet et rimelig festligt liv, ikke? Så alt det der, altså smøger, det er selvfølgelig farligt, altså det er jo kræftfremkaldende, det er alkohol, ikke? Og så kombineret, ikke? Så var det jo ikke sådan, jeg sagde, hvorfor mig, ikke? Så tænkte jeg mere sådan, ja, selvfølgelig, ikke? Mm. Så du har levet et liv? Jamen, jeg har levet et sjovt liv og et fedt liv. Altså, jeg har jo levet min drengedrøm ud, ikke? For siden jeg var 10 år, har jeg gerne ville gøre det, som jeg gør nu. Stadigvæk, jo. Og har gjort det alle de 40 år, så jeg har levet et fedt liv. Så du vil ikke gøre det om? Nej.
det ved jeg ikke. Der skal også være nogle ting. Jo, altså, nu vidste jeg, så skulle jeg ikke begynde at ryge. Jeg vil også sige til alle, at de skal lade være med. Men altså, når fanden min mor døde af lungekræft, ikke? Og min far døde af rygerrelateret sygdom hos kolen, ikke? Så jeg fortsætter med at ryge. Så ja. Men jeg har et fedt liv. Og sjovt liv. Du har haft et fedt liv. Og nu udgiver du det her soloalbum One Shot. Du begyndte jo faktisk at arbejde på det, efter du havde fået din diagnose. Mm. Hvordan kan det være? Jamen, jeg skriver altid musik, ikke? Det gør man jo, når man sangskriver og sanger, ikke? Og det har altid været for mig en god måde at bearbejde, hvis man havde det skidt, eller synge, hvis man var glad. Det var sådan ligesom min måde at fokusere på et eller andet positivt, altså at gøre det, jeg bedst kunne lide, og så ligesom parkere sygdommen og putte alt det grimme væk, ikke? For en tid, ikke? Og jeg satte mig et mål. Der i april sidste år, eller sådan noget, april-maj, hvor jeg sådan begyndte at kunne synge igen, ikke? At nu vil jeg prøve at lave den plade her, ikke? Og det blev faktisk lavet på den måde, at vi lavede demoerne først, og jeg sang vokalen ind, og så lavede man alle instrumenteringen bagefter. Det var faktisk fuldstændig omvendt af, hvordan man plejer at gøre, ikke? Så det var fuldstændig surrealistisk, altså. For jeg gik jo og havde sådan, ligesom jeg følte, at jeg havde sådan, der mokle svær hængende over hovedet, ikke? Altså, det, havde du brug for at lave det? Jeg brug for at lave en masse sange, jeg gerne vil ud med, og jeg synes, det var synd, hvis de sange bare skulle ligge på min iPhone. Ikke? Og så er den selvfølgelig blevet mere personligt, reflekterende, melankolsk. Men der er også nogle positive beskeder på den. Ikke? Hvad er det for eksempel? Jamen altså, one shot, altså, vi har jo kun et skud i bøssen, ikke? I det liv her. Ikke? Altså, og det er sådan lidt beskeden på det. Ikke? Så det med at leve i nu, ikke? Lad være med det der med at glemme sig, det kan vi sgu gøre, når vi går på pension, eller det kan vi gøre, når vi bliver gamle, ikke? Altså, jeg kender det også fra mine egne forældre. Så det handler bare om at leve i nu. Og så kan man så sige, at det har jo egentlig sådan et eller andet sted, jeg altid gjort, ikke? Det har du nemlig, Poul. Jeg kunne godt tænke mig lige at prøve at vise dig et lille klip. Det er fra 1981. Det er sammen med Pretty Mates. Og det er fra jeres tidlige år. Prøv lige at kigge med her. Okay. Det er vel at leve i nuet, det her, tænker jeg. Og jeg skulle sådan mig, mig nu derovre, det der er en fed frisyr, jo, det. Nej, det var faktisk fra 85, det der. Nå, det er så lige meget. Er det fra 85? Ja, men det var sådan i 80'erne. Det var jo i de store perm-dage, hvor håret ikke kunne blive stort. Det skulle lige sådan en eller anden garter eller sådan et eller andet. Så ja, det er mange år siden. Jeg kan ikke forstå, hvor den tid den er blevet af, men det var fuld skrald på, ikke? Ja, det var der i hvert fald. Der har været fuld skrald på dit liv hele vejen. Ja, det har det. Altså, som jeg siger, altså, da jeg gik til de første koncerter i midt i 70'erne, der var det det, jeg ville. Altså, jeg aldrig kunne gå forbi en guitar eller et piano, uden jeg skulle hen og stadig klemme på det. Til stor irritation for nogle af mine familiemedlemmer nogle gange. Så det har bare lagt i kortene. Jeg sunget lige siden jeg var ganske lille. Ikke? Vi skal høre et nummer fra det her album lige om et øjeblik. Meget kort her til sidst. Hvad betyder det her album for dig? Jamen, det betyder jo først og fremmest, at jeg har opnået mit mål. Og min målsætning, det var at som jeg siger, jeg fokuserer på noget positivt, jeg har lavet den plade, og nu har jeg sat mig et nyt mål. Og der har jeg jo, jeg kan ikke gøre andet, altså jeg har et mål om, jeg har jo et drøm om, jeg gerne vil på scenen igen, på en eller anden måde, ikke? I en eller anden konstellation. Og det kan jo ikke komme nu på grund af corona og alt det der. Ved du hvad, det kommer du lige om lidt. Det håber jeg. På vores lille scene lige herovre, Poul, det glæder vi os rigtig meget til. Det er på den anden side af en vævesigt, og den kommer altså her. Den har du klar til os, Jens Ringgaard. Ja, den er ikke alt for god. I hvert fald ikke her i weekenden. Til gengæld ser det noget bedre ud, når vi kigger lidt længere frem. Her er et billede på, det også ser bedre ud i vest, end det gør i øst. Og vi får været vestfra, så der skal altså også være perioder med solskin i dag. Så det er sådan lidt vækstende skydække, og som man kunne se, så